Prøv at se, der er en hundetrøje på. Ja. Hundehoved. Sådan. Og så løfter Lotte, du er alt for kort til det. Og du er også Kan Du er sgu da kortere end mig. Skal jeg hjælpe dig? Nej, det kan hun sgu nok komme op i. Lotte, det er her i. Ja, det kan jeg da godt gætte. Kan du det med de svage albuer? Eller arme? Det snakker du om. Ej, det er godt det der, Lotte. Ja. Skal jeg hjælpe dig? Men det falder jo ud. Jamen, nej, men det skal det. Nå, okay. Det er flot, det der. Har I med hele posen? Ja, men man vil... John, for fanden, kan du da komme og hjælpe i stedet for så? Skal John hjælpe? Det kører sgu nu. Nu er de også nok til at få det. Nej, det skal helt op. Det er det, der ser flot ud, John. Ej, du er god til det der, Lotte. Ja, uha. Hold. Nej, det skal helt op. Kom mere, Lotte. Det kan ikke være. Sådan er det, Søren. Det kan ikke. Ja, godt. Stop det der. Nu er der. Men det er kun godt, for det tiltrækker. Det tiltrækker. Så på med tage. På med tage. På med pilen, Palle. Det ved I slet ikke, hvad er. På med tage. Ja. Nej. Nej.